Hej og velkommen til Rigtig Kaffe. Mit navn er Morten. I dag så skal vi se på den her maskine fra Siemens, den nye EQ700. Helt ny er den ikke. Den har efterhånden et par måneder på banen, men vi har ikke haft tid til at lave nogle videoer på den, så det gør vi altså i dag. Det findes i flere versioner. Den vi har her, det er EQ700 integral i med rustfri stålfront og hvid på siderne. Den findes også i en anden version, hvor man ikke har den her mælkekaraffel med, men derimod kan tilkøbe en mælkebeholder, og der har man så, jeg viser det bare lige her, der har man så bare mælkesystem til at sidde ind her fra højre, og så kobler man den her på, og så henter man mælken fra en beholder eller fra en kop med mælk eller mælkekarton i stedet for. Det er vores EQ700 Classic, som vi også fører. Alright. Kort omkring er maskinen sådan lidt fysisk. Her har vi selvfølgelig en aftagelig mælkebeholder. Vandtank med aftagelig låg og stor vandtank på et godt stykke over 2 liter, mener jeg faktisk det er. Sådan der. Stor bøndebeholder. Og på den her version, altså integralversionen, der har man ikke en aktiv koprammer på. Det har man på den almindelige Classic version. Hvis man ønsker det at forvarme sin kopper, så skal man vælge Classic versionen i den sorte skråstreg antracit farve. Lad os kigge lidt nærmere på, ja vi kan lige tage her, drypbræk. Beholder. Lidt som man faktisk kender det fra topserien i Q9, der har man lavet fuldstændig samme system, og brygenheden er også det samme, så der følger de egentlig meget fint hinanden med det nye system fra Siemens. Det der er specielt ved den her er, at man har fået en super fed farveskærm på, som man har alle de, vi kan lige prøve at tage den her, man har op til 20 favoritter, man kan lægge ind, og man kan sætte dem op. Jeg skal nok komme tilbage på det senere med farver, så man har, jeg tror det er omkring 8 profiler, man kan lægge ind, altså 8 farver, så man har en hel del at vælge imellem. Så har man de klassiske drikke, startende fra, voilà, espressoen der hernede, kan man se, hvad den består af. Og så kører den altså bare, der er dobbelt espresso, kaffe, kaffe grande, Excel'eren, lad os lige prøve at kigge på den en gang. Her har man så mulighed for at brygge 3 gange. Og heroppe kan man indstille på mængden af kaffen, den skal male. Og det der er smart, lige præcis ved den her nye EQ700, er, at man har 3 brygsystemer hernede, som man kan arbejde med, hvis den er spil. Jeg er ikke glad for mine hænder i dag. Sådan der. Og så har man 4 indstillinger på styrken. Det vil sige, at man kan faktisk få helt op til 12 indstillinger af styrken, alt afhængig af, hvor stærk min man har den, og hvilket brygsystem man kører. Udover det, så kan man også bestemme kopstørrelsen her. Man skal altså ramme den sådan lige her, for så er det ikke særlig smart, som jeg står her, men nu gør vi det alligevel. Og det den så gør her, det smarte ved den her, er, at der faktisk er en styring på, så hvis jeg vælger at køre 360 med en bønne, så vil den automatisk dosere en større mængde, end hvis jeg vælger at køre 280 med en bønne. Så det styrer den altså ud fra mængden af vand, vi lader køre gennem bryggeren. En ret fed feature. Så hvis vi kigger lidt nærmere på de forskellige drikke her, kører hen af cappuccino, eller macchiato, mælkekaffe eller caffè latte, vil de fleste nok sige, og hen af varm vand, og trykker vi herover. Der i Coffee World, så får vi yderligere en masse forskellige drikke her, som vi kan gå ind og prøve. Og til allersidst her, kan man så benytte sig af app-funktionen og gå ind og få helt op til, jeg tror det er totalt 21 drikke, som man har at vælge imellem. Man har mulighed for også ind i app-funktionen at lave en playliste, så hvis man sidder flere gæster samlet, så kan man simpelthen bare lægge ind, og så er det kun et spørgsmål om at have en til at stå op og smække et nyt kop, krus eller glas ind under, og så komme ned og servere det for sine gæster. Det ligger alt sammen her i. Så mange super, super smarte features er der kommet med ind i den her. Jeg skylder i øvrigt også lige at sige, at modellen her vandt faktisk en Red Dot Award, altså en Design Award, i 2022, så en super flot maskine her stående. Hvis man går lige ind hurtigt i vedligeholdelsesproceduren, eller i kategorien her, så kan man se Intensive Filter, har vi ikke lige sat i, men det kommer vi til. Og her har vi lidt med mælkesystem rengøring, og når man trykker på de enkelte plejefunktioner her, så bliver man guidet hele vejen igennem. Altså der er flere og flere af de her producenter af maskinerne her på de høje niveauer, som den her blandt andet også er, der begynder at fjerne mere og mere manualerne. De er selvfølgelig stadigvæk med i en vis udgrad, men har lagt alle tingene ind på de her touchskærme, således man ikke behøver en manual. Man skal simpelthen bare kunne læse dansk, det kan de fleste, og så se på billederne, så bliver man guidet hele vejen igennem. Så bliver det super nemt, også med hensyn til vedligeholdelse.
Og som alle andre maskiner med aftagelige brygger, og den her er også aftagelige brygger, så skal man altså lige have den ud en gang om ugen, minimum af 14. dag, ind under det varme vand, få den skødet godt og grundigt. Den kan sagtens holde til det. Ikke noget med opvaskemaskinen, men ind under varmt vand og få den renset godt og grundigt igennem for kafferester. Og så tilbage i maskinen igen. På med vandtanken eller siden, så vandtanken, og så kører den. Og så vil den en gang imellem komme og bede om en rensepille, og det er simpelthen for at få renset alt det olie og fedt væk fra det her lille metalfilter, der sidder inde i bryggerne, hvor vand suser igennem kaffepukken op igennem og ud her. Det skal renses, og det bruger man altså en rensepille til. Gør man det, så kører sådan en maskine her i rigtig, rigtig mange år. Alright. Men det kan man finde herinde, og man har også mulighed for frostbeskyttelse, og hvad er frostbeskyttelse? Man har højst sandsynligvis ikke minusgrader inde i sit køkken. Men det er egentlig bare for, hvis man skal være væk fra maskinen over en længere periode, en uge, 14 dage, så kan man så aktivere den her, bliver man bedt om at tage vandtanken af, og så tømmer den det vand inden for maskinen, eller der er inde i maskinen, ud, og så slukker den af sig selv, så kan man sætte det hele tilbage, eller vandtanken tilbage igen, og næste gang, når man så kommer efter 14 dage, så har man ikke noget gammelt vand til at lægge derinde i, så er det blæst ud. Og her har man der også rengøring af bryggeenhed og rengøring af udløbende, som også kører med, og det er sådan en hurtig skyldning af udløbende her. Alright. Og ellers hopper vi over i indstillingsmenuen her, sammen Home Connecten, man kan gå ind og kigge lidt på, man har apparatinformation og driftsstatus. Nå, vi skulle lige herop til at starte, men den var lige kørt ned, det er undskyld til, at vi starter lige med drikkevareindstillinger. Der i stedet for brygtemperatur kan man gå ind og sætte op, og det gælder så for alle drikkene, så man har ikke man har ikke mulighed for at indstille på hver enkelt drik, men man sætter sådan en temperatur for alle. Så er man til meget til mælkedrikke, så vil man nok typisk placere den her nede i maksimum. Og er man sådan mest til kaffedrikke, så kunne i princippet godt stå i normal eller høj. Det må man have kigget på. Hopper lige tilbage der, og så har vi rækkefølge. Der har vi mulighed for på cappuccinoen og espresso macchiatoen at ændre rækkefølgen på, om vi vil have kaffen leveret først, eller vi vil have mælken leveret først. Ja, det er en smagssag, man kan prøve det. Jeg synes faktisk, det fungerer super fint, når man kører kaffen i først, og så kommer mælkeskummen bagefter, for eksempel på cappuccinoen. Men altså, det er jo op til jer at prøve det, og så se, om det fungerer lige så godt, som jeg synes, det gør for mig. Og latte macchiatoen har man en pause, når man har kørt mælk og mælkeskum i, så vil man gerne lige have, at den lette del af mælken suser opad, den tunge del af mælken suser nedad, så når kaffen kommer i, så deler den ligesom trefarvet is, groft sagt. Og det kan man så sætte op her i en minimum, og man kan også, hvis man vil have det sådan rigtig skarpt, sætte den op på 5 sekunder eller 10 sekunder. Og det kan også være, at man siger, ved du hvad, jeg bruger ikke glas til det, så det er fuldstændig ligegyldigt, og så sætter man det selvfølgelig bare på en minimum her. Alright, så går vi op her, og så kan man nulstille, og det var basically det på drikkevarer. Indstillinger og apparatindstillinger, lad os prøve at se, hvad har vi her. Der er lidt menustyrken, man kan indstille på. Automatisk standby, ja, så kan man også godt kigge lidt på. De her, man kan sætte den til efter 3 timer lukket ned. I princippet er der ikke nogen grund til at sætte den til et kvarter. Man får brugt filteret noget hurtigere, hvis man gør det. Og hvis man alligevel er hjemme og har maskinen til at stå, så i standby bruger de typisk 1-2 watt max, så det er ikke noget, der på nogen måde ødelægger elregningen eller ens økonomi i den forbindelse. Det gør bare, at man bevarer en bedre holdbarhed på filteret. Så sæt den til 3 timer. Det kan den sagtens klare, uden det kommer til at koste noget nævneværdigt. Ja, så har man lidt med lyd her, og det er egentlig ikke selv, hvad den er kigget på, men der kan man så åbenbart sætte op her. Man kan få, når man trykker på knappen, og man kan også, når man skal rengøre, få den til at sige en lyd. Og det er det. Vandens hårdhed. Har man den her, man har den her lille papirstrip med, så man kan måle, hvor hårdt blødt vand man har. Har man meget hårdt vand, så vil man typisk sætte den på niveau 4. Og hvis man har meget blødt vand eller blødgøringsanlæg, så har den også en feature til det, og så skal man typisk ikke bruge et filter i vandtanken, når man kører med et blødgøringsanlæg, og så vil trække tiden mellem afkalkningerne temmelig meget. Så det indstiller man også her, og det er ret vigtigt, at man lige får det indstillet, fordi maskinen ved jo som udgangspunkt ikke, om man bruger hårdt eller blødt vand. Og hvis man ikke får sat det rigtigt op fra starten af, så kan man godt komme til at snyde maskinen lidt, og så vil den enten bede om at skifte filter for ofte, eller skifte filter, når det er for sent, altså hvor man har kørt alt for meget igennem i forhold til ens vandhårdighedsniveau, og så får man kalk ind i maskinen, og så kan den ind til service. Det gider vi ikke. Sådan der. Sprog kan man også gå ind og sige, og hvis man så også synes, nu har man fået sat det hele fuldstændig forkert op, og man kan ikke finde ud af det, så kan man lige gå ind i fabriksindstillinger, og så reset det hele, og så starter man egentlig bare forfra.
Så vi hopper over i de klassiske i dag. Og så tager vi simpelthen en cappuccino. Lad os lige gå ind og se, hvordan den er sat op. Styrken der, 180 ml, passer sikkert meget godt. Og 60% mælk. Vi giver den lige en ekstra en der på. Altså, det ser ud som om den ikke reagerer, men det er simpelthen fordi, man normalt vil jo stå foran skærmen og trykke direkte ind på den. Og der reagerer den altså bedre, end hvis jeg står herude fra siden af. Så vi lader den her. Og heroppe har man også mulighed for at indstille på kværnens styrke, eller formalingsgrad, undskyld. Og den står standard i midten, og lad den stå der den første måned, så kværnen lige er kørt til. Så kan man begynde at justere lidt til, hvis man er meget til espresso, hvor man så indstiller lidt senere. Ellers så anbefaler man egentlig bare at lade den stå der, hvor den er. Den kører ganske, ganske fornuftigt. Faktisk ikke meget lyd, når den står og brygger her. Det fungerer faktisk, synes jeg, rigtig, rigtig fint. Og kæmpe flot, det kan være. Sådan her. Super fint, lækker skum, næsten uden bobler i. Og nu tester vi lige på varmen. Det kan I selvfølgelig ikke mærke det, men jeg kan fortælle jer, den her. Den er pænt varm, den her. Det skal jeg lige lidt sige. Så det fungerer godt. Havde jeg jo sat den på det mindste, det er 60%, kan man måske vurdere lidt på, om man skulle have den længere ned. Det kan man så ikke lige på maskinen her, men her fungerer det faktisk stadigvæk fint. Og det er så vigtigt, at man også ind i temperaturindstillinger får sat den op på max, så man får så varm en drik som overhovedet muligt. Det var i princippet lidt det, vi havde omkring de her to EQ700 modeller. Altså integralen med elbeholderen på her i venstre side, og klassikken, hvor vi havde slangen ud med et rør i, så man i princippet kan bruge mælkebeholderen, hvis man vil. Ikke den her, men den her stålmælkebeholder, der kommer fra Siemens, eller en karton, eller en kop, hvad man nu vil. Når man er færdig med at bruge mælk, når man bruger den her stålmælkebeholder, så sidder der her i drypbakken et lille hul, man sætter slangen i, og så kan man lynhurtigt lige lave en skyldning. På den her over skal man typisk, når man skal køre mælkerens, lige have tømt den for mælk, inden man gør det. Det er sådan set den væsentligste forskel. Og så har klassikken, altså den anden model, den vi viser her, den har så også kopvarmeren på, hvis man ønsker det. Men ellers så kan de fuldstændig samme, har de klassiske drikke, den har de her Coffee World, og de kan køre app begge to. Og så skal vi lige også huske at kigge lidt på, hvordan får vi favoritterne ind. Lad os nu sige, vi lige skulle finde den her cappuccino, som vi kigger på. Vi har smagt den, så kører vi hen her. Så siger vi lige. Og så kan jeg igen lige gå ind og se, jamen det er jo egentlig lige præcis, som jeg gerne vil, og hernede står der videre. Og så skal vi finde en eller anden fin farve, og hvad tager vi her? Sådan der. Og så trykker vi på igen. Sådan. Og så er den lagt den ind over i favoritter. Og i favoritterne kan man så også ind i indstillingerne gå ind og sætte den op, sådan at den hele tiden henter den sidste drik frem, som man brugte. Eller hvis man vil sætte dem op efter farvevalg, så kan man gøre det. Der er flere indstillingsmuligheder der, så man ikke skal bladre hver gang, man er inde i favoritterne. Så kan man sætte det op, så det kommer til at passe lige præcis til så det, man gerne vil have, når man er inde og vælge favoritter. Så hvis du har lyst til at opleve den her maskine og mange andre, så kom ned og se den og prøv den i vores showroom. Vi står klar til at tage imod og guide jer igennem alle de fantastiske maskiner, inklusive den her, som vi har præsenteret.